Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle covertricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den her video vil jeg vise dig genveje og covertricks i forbindelse med 2 for midt i mol A-formen. Og denne A-form lyder sådan. Og der er straks nogen, der er i James Bond mood her, og det er på grund af den sidste akkord. Denne her 2 for midt i mol kan godt lyde så lidt anstrengende for øret, hvis man ikke er vant til det. Og hvad skyldes det så? Ja, det skyldes den første akkord. En D mol 7 5 med en 9'er på. Den lyder jo lidt grimt, og hvorfor gør den det? Ja, det skyldes, at den er uden for skalaen, om man så må sige. Vi er i C-mol. Og den umiddelbare 9'er i forhold til D, det er et S, og så vil vi få den her klang. En B9'er, og den har vi reserveret til vores dominanter. Så af klanglige årsager bruger man den store 9'er. Hvorfor nu D mol 7 5? Jo, det er fordi, det er anden trinsakkorden i C-mol. Hvis vi bygger en 4-klang op fra D, så ser vi, at det eneste, der er forskellen fra dur, det er, at kvinten er blevet til en sænket kvint, altså en mol 7 5. Og ligesom i dur, når vi spillede D mol 7, der havde vi 9'er på, og det har vi altså også på ø-akkorden her. Nu skal vi videre til den næste akkord, G7. Og vi skal selvfølgelig have C, som er 7'eren, der går ned til tersen. Og så sker der det, at den øverste tone, 9'eren, E i D-mol, 7 5, går en halv tone ned. Og så får vi den her smukke klang. Og hvad er så det for en? Ja, vi har selvfølgelig G i venstre hånd, grundtonen, så har vi 7'eren, B9, tertsen og B13. Dejligt, og så skal vi hjem til første trin. Og det er så her, mange tænker James Bond, og det skyldes, at akkorden er en C-mol, maj 9. Terts, kvint, maj 7 og 9. Sådan. Nu spiller jeg dem lige i sammenhæng. Personligt elsker jeg mol, fordi der er så mange farver i 2 for midt i mol. Og der er så mange måder, man kan gribe tingene an på. For eksempel kan man på dominanten, som så sådan ud, som var en B9 og en B13, variere 9'eren og skifte den ud. I stedet for at spille B9, spille kryds 9, så lyder den sådan her. Og i sammenhæng kommer det til at lyde. Om man bruger den ene eller den anden, det må man så til selv om. Det er smag og behag. Man kan måske undre sig over G7. Hvorfor er der B13 og B9 eller kryds 9? Ja, der er en ganske logisk forklaring. En ting er, at det lyder godt. Den anden logiske forklaring er, at det er simpelthen de udvidelsestoner, der kommer fra den skala, vi er i. Her har vi C-mol. Harmonisk, hvis vi spiller en G7 fra bunden. 7'eren, 9'eren, som var A i C-dur. Der er ikke noget A i C-mol, så det bliver til As. Nu skal vi have 13'eren på G, det er et E. Er der noget E i C-mol? Nej, det er der ikke, der er et S. Så derfor bliver den automatiske udvidelse på en dominant akkord, der opløses til mol, en B9 og B13. Alternativt kan man spille kryds 9 i stedet for B9. Det må man så til selv om. Altså, sådan. Den sidste akkord, jeg spiller her, C-mol, maj, den er en udpræget jazzakkord, kan man sige. Der er måske mange, der automatisk, i stedet for at spille C-mol, maj, vil spille C-mol 7. Og den fejler jo ingenting, om så må sige. Den har en strålende fremtid foran sig, og mange gør det per automatik. Vi er jo over i lidt smag- og behag-afdelingen. Man kan også variere den her akkord, i stedet for at spille maj 7 eller 7'er, kan man spille 6'er. Den har sådan lidt mere karakter, at nu er vi kommet hjem. Nu kan jeg prøve at spille de 3, så kommer det til at lyde først med en mol maj. Og næste gang med en mol 6'er. Og sidste gang med en mol 7. Personligt har jeg det sådan med den sidste akkord C-mol 7 her, at jeg forsøger at undgå den, fordi jeg forventer at høre den her akkord
bagefter, nemlig en F7, fordi c-mol 7 er en anden trinsakkord. Men det er bare min egen smag. Man kan sagtens spille c-mol 7 her. Bare lyt til alle mulige pladeindspillinger, det sker hele tiden, og der er ikke nogen, der dør af det. Godt, vi skal prøve at finde en genvej til at gøre det her nemt at spille. Vi kigger på den første akkord, D-Ø. Ligesom vi gjorde før, så prøvede vi at finde et greb i højre hånd, som kunne flyttes, om jeg så må sige. Lad os prøve at kigge på højre hånd. Det udgør faktisk en F-mol, maj 7. Det er godt at huske. F-mol, maj 7. Hvordan kommer vi så til næste? Ja, nu er det bare de to øverste toner, der flytter sig en halv tone ned. Altså de to øverste en halv tone ned. Og nu skal vi så hjem til første trin. Og her kan man jo se den på flere forskellige måder. Man kan se den som en S, maj, kryds 5. Eller at det er bare ligesom C-dur-akkorden, bare med mol-terts. Find din egen måde at tænke det her på. Det er ikke svært at spille. Man skal bare huske, at man er i mol. Jeg tager den lige igen. Altså den første akkord, det er en F-mol, maj i højre hånd. Når vi så skal til dominanten, går de to øverste en halv tone ned. Når vi så skal hjem til første trin, så spiller vi en S-maj kryds 5, eller bare en C-maj med mol-terts. Lad os prøve det her i en anden toneart. Vi går en halv tone op og spiller trofemæt i D-mol, så hedder akkorderne E, A, D. Okay, E sådan her. Så finder vi tersen i E-mol, det er et G, så skulle vi spille en G-mol maj. Den ser sådan ud. Når vi så skulle til A7, så var de to øverste toner, der gik en halv tone ned. Sådan. Og så skulle vi spille en mol maj på den sidste, og det er en F maj kryds 5, eller ligesom en D-dur, bare med mol-terts. Skønt. Jeg spiller den i sammenhæng. Og med groove, ligesom før. Man kan måske mene, det klinger alt for højt, det her. Ja, jeg synes også, det klinger bedre en kvart ned. Så lad os prøve den oktav ned med for at se, om det kan lade sig gøre her. Lad instrumentets klang og dine egne ører bestemme, hvor det her lyder godt. Lad os prøve at sætte det ind i musikalsk sammenhæng. Nu spiller jeg tofemæt i C-mol, efterfulgt af tofemæt i E-mol. Og det vil så lyde sådan her, med 2-beat fornemmelse på. Læg mærke til, at jeg har lagt en oktav ned, og det er kun af klanglige hensyn. Man kan også godt spille den oktav over.